Ja, start. Start. Kører vi? Det er først mig. Det er først mig, Sydney. Hold kæft. Godt. Ja, kør. Godt. Vi vil gerne starte med at sige farvel til 2009, og så vil vi gerne holde vores Hej til det nye årti. Ja, vi siger hej til det nye årti. Godt. Først så vil jeg gerne sige, at nullerne, de har fandme været nogle gode år, ikke? Ja. Fordi Fyldt med latex. Og masser af latex og SM. bryster. Og bryster. Ja. Masser af bryster. Silikone. Masser af silikone fra Annie Føns. Og lapdance. Og masser af lapdance. Og de kommer også fra Annie Føns. Og masser af voldtægt. Og voldtægt. Annie Føns og Erik. Mange lapdancer i år. De har slået alle rekorder i et par lapdance. Det når vi omkring med helikopter. Ja. Og latex. Godt, så vil vi også gerne videre til Signe. Her vil vi gerne takke for at give os alle de gode råd om brug af selvbruner. Han er sgu da mega klam. Jamen, vi kunne ikke leve vi kunne ikke leve uden hans råd om selvbruner. Hvor skulle vi ellers være i vores flotte kulør? Hvor skulle det ellers være? Ja. Hvad vil vi gerne? Hvad vil vi mere takke? Vi vil smelte. Vi vil takke dronningen. Vi vil takke dronningen. Og For Marie. altid se godt ud. Ja, for at have lækre tænder. Ja. For at vise os alle sammen, at selvom du er kongelig, så kan du godt Fucking klamme så. Ej, det sagde jeg ikke. Dronning. Det er rigtigt. Det er verdens dækkende YouTube i video. Ja. Så skal I lige have lidt at drikke. Vi drikker lige en ordentlig chat. Det er rom og cola. Rom og cola, vi skal være godt wasted. Godt. Vi vil også rigtig gerne takke Paradise Hotel. Ja. Fordi Fuck nogle nudler egentlig. Vi vil takke min vi vil Ja, men nudler er godt. vi vil gerne takke. Vi takker alle, fordi Paradise Hotel har gjort vores liv værd at leve. Vi har siddet hver aften, hver gang det er besat, og siddet og sagt deres sexliv. Ja, fuldt af sexliv. Se, hvordan Glenn har brugt alle Tak til damerne. pornoen. Og tak til Bubber. Og porno. Ja, og porno. Og porno. Ja, porno, det fylder hele mit liv. Bubber og porno, og BS. Og BS. Har Bubber, BS og porno, ikke? Ja, de hænger sammen. I en kombination. Danmark ifølge Bubber styre. Ja, og så vil vi... Og vi vil også gerne takke. Vi vil også gerne takke hende der Annie Fønsby og Erik. Fordi det har gjort vores liv til noget, der er værd at leve. Altså, nu kan mig og Emilie her se, at det er godt at vokse op. Undskyld, det er vores rigtige navn. Nu kan vi se, at det er godt at vokse op her. Ja. Og få store silikonpatter og gå i fængsel, fordi vi driver et bryst. Det der. Ordentlig jo. Ja. Det hedder et bordel, okay? Et bordel. Prøv at se på dem. Og vi vil også gerne takke billedbladet. Ja. For hvad skulle vi ellers snakke om? Ja, lad det være kedeligt. Happy New Year. Ja, hej til år 2010.